om på det, også på det tidspunkt, men hvad det hedder, nu skal vi se, jeg kan ikke finde flygtningen deroppe. Det var det, der var min pointe. Det her, det var i 2014. Der blev talt rigtig meget om ikke-danskere i Danmark. Men det var primært på grund af Europaparlamentsvalget, turisme, som det blev kaldt. Meget, meget grimt ord. Det var EU og så videre. Og så kommer 15. Og der sker noget. Og det er jo selvfølgelig på grund af den internationale situation. På grund af, at for rigtig mange, der var det jo som om verden væltede. Det her, det er midt under den danske valgkamp på det tidspunkt. Og der er flygtningen det helt store tema. Når man så går frem til i år, så ser den sådan ud. Det er ikke et tegn på, at flygtninge er den uovertrufne største udfordring i Danmark i dag. Det er det ikke. Det er bare et tegn på, at det fylder så utrolig meget i den offentlige debat og i danskernes bevidsthed. Og op til folkemødet fik vi også lavet, eller jeg lavede en lille undersøgelse, meget sådan uvidenskabelig. Jeg gik ind i noget, der hedder Infomedia, som er en opgørelse over alle de danske mediehistorier, der har været, eller der er. Og jeg tager så for det seneste år, der lavede jeg en undersøgelse, og jeg skrev flygtningen. Og så jeg, hvor mange hits, der var derpå. Og der var over, der var... I løbet af et år var der skrevet eller lavet radio eller tv 216.000 gange om flygtningen. Og så tænkte jeg, det er ret meget. Lars Løkke Rasmussen, vores statsminister, var der kun skrevet eller lavet radio osv. om 92.000 gange. Så tænker jeg, okay, hvad er måske det, som der kan være allerflest hits på? Hvad er det, der egentlig er den største udfordring? Så tænker jeg, skat. 127.000. Fodbold. 186.000. Det vil sige, selv fodbold blev der ikke lavet flere ting om i medierne end flygtning. Det overraskede mig ret meget. Nu kommer jeg så frem til romankonkurrencen, fordi den er blandt andet født at den her sandsynlige store debat og strøm af mediehistorier. Og det, der jo kendetegner mediehistorier, som jeg er klar over, I sikkert alle sammen godt ved, er jo, at det er korte og hurtige nyheder. Og det der med at sætte sig ind i andre sted, som der var en, der sagde tidligere, jeg tror, det var den svenske minister, der sagde, bag hvert tal er der et menneske. Det vil vi egentlig gerne have frem. Og nu skulle der meget gerne komme en meget lille video med vores generalsekretær, der godt nok på engelsk, lige forklarer, hvorfor vi lavede romankonkurrencen. The reason why we did this novel competition was to try to ask a novelist to create the feelings in our hearts, the pictures in our minds that we cannot get from ordinary media when we discuss the refugee issue. And I think we have succeeded that way. We have like 200 pages that try to put us, the readers, in the refugees' shoes to try to figure out how their situation is. So it has been a success. Kan vi rykke den videre? Det kan jeg ikke på den her. Sådan der. Det vi så gjorde, det var, og nu kommer jeg til den anden del af vores begrundelse for at lave det her, det var, at vi har lige haft fødselsdag. Vi er lige fyldt 60 år, og den markerede vi her den 30. november. Dansk Flygtningehjælp blev skabt for at hjælpe ungarske flygtninge, der kom til Danmark efter den sovjetiske invasion dengang. Og vi tænkte sådan, at vi har ikke lyst til at lave en kæmpe stor fest på nuværende tidspunkt. Vi har ikke lyst til at sige, yay, lad os fejre, vi er blevet 60 år, når vi står i den værste flygtningssituation internationalt siden 2. verdenskrig, og der bliver flere og flere flygtninge internationalt. Så de penge, der egentlig var sat til side til, at vi skulle markere ved en eller anden form for festivitas vores 60-års jubilæum, dem valgte vi i stedet for at bruge på en idé, der egentlig kom fra Dansk Forfatterforening. Hvad med at udskrive en romankonkurrence for at få nogle andre tanker
få sat nogle andre tanker i gang hos folk, som litteratur kan. Så det gjorde vi sammen med et forlag, der hedder Tiderne Skifter, og vi sendte den ud. Vi valgte, at alle pengene skulle bruges på prisen og ikke på reklamer, så jeg brugte rigtig meget tid på at sidde og prøve at få folk til at dele den her på Facebook og få medier til at lave noget om det osv. Det gik ret godt. Og vi havde en jury med virkelig kendte og kompetente danske kulturpersonligheder og forfattere. Og det, der så skete, det var, at så kunne vi jo bare vente, fordi det tager jo lidt tid at skrive en roman. Og da vi havde ventet, så ventede vi lidt mere, og så ventede vi lidt mere. Og deadline, den 1. juli, det er 9 måneder efter, at vi udskriver konkurrencen, har vi fået 27 manuskripter ind. Og jeg sad ikke i juryen, så jeg har kun læst vinderbogen, men det vi havde gjort, det var, at alle manuskripterne skulle afleveres anonymt, sådan så der ikke var nogen, der skulle sidde og tænke, hov, forlagschefen skulle ikke tænke, her har vi en prisvindende dansk forfatter, som kommer til at sælge rigtig mange bøger. Det er ham, der skal vinde. Eller her har vi en med den rigtige baggrund. Det er den person, der skal vinde. Jeg ved fra efterfølgende, at der er flere med flygtningebaggrund, der har deltaget i konkurrencen, og Claus, der er forlagsdirektør for Tiderne Skifter, siger, at han regner også med, at der er en hel række af de 27, der bliver udgivet den næste tid, fordi der simpelthen var så mange gode manuskripter, der kom ind. Og vinderen, det er så den her. Den har jeg her. Den hedder Hjem. Det er som der står bagpå. Hjem er en roman om en families flugt, tvivl og frygt. En fortælling om at miste sine rødder, sit hjem og sit hjemland. Men det er også en roman om stærke familiebånd, om at høre til, finde ro og overkomme rodløsheden. Som voksen ser Aaron tilbage på sin barndom og opvækst. Han flygter som dreng med sin familie fra Damaskus i Syrien. Og efter en turbulent rejse ender de i Solhaverne, et dansk boligbyggeri. Det er det sted, hvor man bor, men hvor det er svært at leve. Hvor selv drømmene forekommer håbløse. Hvor alle kender hinandens ulykke, men ingen taler højt om volden, misbruget eller den voksende kriminalitet, der siver ind som mørkt vand. Pigen Bea dukker op som Arons redning og ven, som et vildt mystisk og forvirrende bekendtskab. Bea er både hårdkogt, hæmlingsløs og sårbar, og hun bliver genstand for Arons betingelsesløse betalelse. Og der har vi så i Dansk Forfatterforenings lokaler, så fint er der ikke hos Dansk Flygtningehjælp, kan jeg godt afsløre. Sara, der får prisen. Det skal siges, bogen er udkommet for 5 dage siden, så vi ved endnu ikke, hvor godt det går med salget af den, men det håber vi selvfølgelig går godt. Og jeg har taget et lille klip af Sara med, hvor hun forklarer, hvad der var hendes begrundelse for at sætte sig til tasterne og skrive den her bog. My novel, which is called Home, is about this Syrian family who is forced to flee Damascus in Syria in the early days of the war in 2011. And it's about their whole the journey to come to Denmark and the whole struggle, trying to find a new place, to find yourself in a new place, establish a home, and also this struggle for the narrator, the 10, 11-year-old young boy, his search to, or his struggle to find his identity in this completely new place. I wrote this book because I was very inspired by the whole competition and the thoughts and hopes behind it, that maybe literature can offer another perspective into the many sacrifices that the people who flee are forced to make in order to establish a new home and also maybe an identity in a new place. Her til sidst vil jeg gerne tage jer med ind i Arons måde at tænke på. Det her det er et kort klip fra første kapitel, hvor Aron ser tilbage på det, det er at flygte. Det kræver mod at flygte, men den, der flygter, bliver sjældent fremstillet som helt. Jeg har tænkt meget på, hvordan alting kunne have været anderledes. Uden flugten ville intet være, som det er nu. Men vi ville måske så heller ikke være i live.
Et af vilkårene for os, der flygtede, som stadig flygter, er denne tvivl. Vi piner os selv med evindelige forestillinger om, hvordan livet ville have formet sig, hvis der ikke havde været nogen krig. Hvis vi ikke havde været nødt til at forlade vores hjem, vores venner og resten af vores familie. Hvad ville der være sket, hvis vi var blevet for at kæmpe? Eller hvis vi var rejst i en anden retning, var blevet registreret og havde opnået opholdstilladelse i et andet land? Hvilken skæbne ville vi så have fået tildelt? Hvilket menneske var jeg så blevet til? Vi ville under alle omstændigheder ikke have boet i solhaverne. Mor ville måske ikke have kaldt sig selv for barnemorder. Og jeg ville ikke have mødt Bea. Denne pige, der bare, det kan jeg se i dag, havde stormkurs mod sin egen skæbne som en styrtdykkende fugl. Kan man overhovedet tale om skæbne? Det var nok snarere en kombination af valg, held og tilfældighed, der førte os hertil. Om end netop tanken om skæbnens værk måske ville have gjort det lidt lettere at forlige sig med alting og ophøre med at stille alle disse spørgsmål, der på en måde blev vores lod. Prisen for den frihed, flugten hertil gav os. Alle har en historie at fortælle. Og familier som vores har flere forskellige versioner af samme historie. Fortællingen om flugt. Jeg er sikker på, at min lillesøster Zeldas version adskiller sig fra min. Og at min mors adskiller sig fra min fars. Og min lillebror Eli. Vil flugten også være en del af hans historie? Vil flugten også være en del af hans historie? På trods af, at han var så lille dengang. Vil den på en eller anden diffus måde alligevel aflejre sig i ham og få samme betydning, som den fik for os? Jeg tror det. Man kan godt savne et sted, man aldrig rigtig har boet. Og tabet af og længslen efter det, man engang var eller håbede engang at blive, prægede os alle tre i de år, vi voksede op. Og i alle de år, der fulgte efter. Først for nylig har jeg fået mod til at vende tilbage til tiden i solhaverne. Og mindes det sted, hvor vi måske under andre omstændigheder stadig havde kunne leve. Og først nu er det gået op for mig, at der kan gå måneder og år, før man begriber, hvad afsked indebærer, og hvad det vil sige ikke at vende hjem. Jag tänkte, du började just med hur mycket det pratas just om flyktingar i Danmark, och det är väl någonting som görs nog i hela Norden. Och du berättar just om tävling just för att fler ska kunna uppleva och läsa om flyktingars vardag. Hur ser du, hur tänker du på framtiden? Och också just, alltså just att man läser, men hur ser det ut just när det gäller möten eller just större förståelse, som du var inne på också. Alice sa just att man inte ska bara tänka om det som en grupp, utan förstå att det är människor emellan. Hur jobbar ni det kring konkreta möten? Vi har ju i flyktinghjälpen en otroligt stor frivillig avdelning. Vi har 8,500 frivillige, där varje dag står för det möte mellan människor i Danmark. Det är en del av det, men man kan säga vi arbetar på flera planer. Vi är ret opmærksom på og netop prøve på ikke selv os at sige flygtninge hele tiden. Jeg tror også, det var den svenske minister, der var inde på det der med virkelig at prøve på at huske at sige mennesker i stedet for flygtninge. Fordi det er jo lige præcis det, de her mennesker er. Altså, man er menneske først, og så er man flygtning. Sen har man flygtningbakgrund. Jeg tænker just på en anden fråga. För du, som, om jag tolkar rätt, så möts man liksom både i verksamheten, och då blir det också en annan fråga just det, vi pratar just om integration, och då är det viktigt just att få jobb och att göra saker tillsammans. Man kan ju, och då blir det så här, de här tre exempel, ingen av er har haft invandrarbakgrund, men ni jobbar tillsammans med, eller berätta, alltså hur ser det ut i organisationerna? Just, alltså vilken mångfald finns det bland de anställda och bland de frivilliga? Altså, hvor mange? Nu er mit svenske lidt rustent. You want me to take it in English? Yes, please. Yes, because it's a tricky question, but I think, I'm always like asking the questions, so maybe I'm very transparent. And one of was that in your project, you work, to help the refugees, but also we're talking about integration, so diversity is very important.
And now my question was, how diverse is, and the question is also for all of you, but it's how diverse is the organization and the power positions within the organizations or the staff? Do you have big diversity there, and is that important for your work? Yeah, rigtig meget. Altså man kan sige, Dansk Flygtningehjælp er en dansk organisation. Men vi arbejder i, som jeg sagde, 40 lande cirka. Og 80% af vores arbejde er ude i de lande. Derude er det bestemt ikke danskere, der styrer det hele. Hvis man tager til Kenya, så er landeschefen i Kenya kenianer. I Sydsudan er landeschefen svensker. I Djibouti er landeschefen burundianer. I København er hele vores ledelse dansk, men på kontoret har vi en bred vifte af folk, der både er, hvad kan man sige, dansk med anden etnisk herkomst, for at sige det på en grim måde, men altså, der er ikke oprindelig familiemæssigt er dansk, men vi har også rigtig, rigtig mange internationale, og jeg tror, det er derfor, jeg ligesom er meget vant til, at lige så snart man skal tale med folk, der ikke kun er danskere, så foregår det på engelsk, fordi alle vores morgenmøder i huset foregår på engelsk, fordi ellers så vil halvdelen af dem, der er der, simpelthen ikke kunne forstå, hvad der bliver sagt. Skal forstå. Var bra. Ja, tack. Du sa, nu förstod vi varandra som är engelska. Finns det andra frågor? Eller just från, här finns en fråga. Är du med i mikrofonen? Han är helt inne i Twitter. Här fanns en fråga. Och hon kom, ja, jag ska inte glömma boken. Nej, tack. Jag håller i den än så länge. Hej. Jo, jag har en fråga vad gäller när ni sökte författare för det här projektet. Sökte ni även potentiella författare inom flyktinggruppen själva som kunde skriva kanske utifrån sina egna språk och i sådana fall hur hanterar ni den frågan? Det är ett riktigt, riktigt gott spörsmål och något vi övervägde riktigt mycket innan vi gick igång. Vi har inte haft möjlighet för att motta manuskripter på andra språk än dansk. Fordi hvis vi begynder at få manuskripter ind på arabisk, eller på dari, eller hvad det så kunne være, så ville det kræve enorme ressourcer at oversætte dem, sådan så juryen kunne forstå dem. Vi har forsøgt at sprede budskabet ud i vores egne frivillige rækker, og sige det videre til flygtninge. Og jeg ved, som sagt, fra til receptionen blev alle de 27, der havde indleveret manuskripter, inviteret med. Og der talte jeg med tre forskellige, der kom hen og sagde, at de havde sendt manuskripter ind, som selv havde flygtningen baggrund. So the manuscripts were from people who were Danish-speaking people? Ja. Yeah. Aha, okay. Men der var ikke noget krav om, at de skulle være danskere. Men de skulle aflevere et manuskript. Der var heller ikke noget krav om, at de ikke kunne skrive det på engelsk, og så få nogen til at hjælpe med oversættelsen. Vi skulle bare have manuskriptet på dansk. Nej, men det var bara så jag förstår rätt. Så det var inte flyktingen själva som har skrivit, utan det är författare som skriver om flyktingar. Eller? Det är bägge delen. Där är både, en som Sara, som är dansk-fransk, och som egentligen inte har någon större nämnvärdig, eller inte har beskäftigat sig med flyktingen för. En av dem jag talade med till receptionen var upprinnelig kommet från Rumänien som flykting och hade skrivit en bok om omkring att vara flykting i Danmark i 80-talet. Med flyktingbakgrund, där var en ung kvinna från där upprinnelig kom från Somalia, där hade skrivit en bok omkring hennes upplevelser eller sina upplevelser. Så där var inte, alltså vi hade inte satt en eller annan form för vad kan man säga, vi havde ikke sagt, kun dem og dem må deltage. Det eneste, vi havde gjort, var at sige, at der var to overordnede regler. Der skulle være et tema om flygtning. Det måtte man så selv tolke, som det skulle være. Det behøvede ikke foregå nu. Det kunne foregå i fremtiden, det kunne foregå i fortiden. Det kunne være en stor historie på tværs af grænser. Det kunne være en lille historie. Det var helt op til folk selv, så længe flygtningen som begreb var udgangspunkt. Og dernæst, at manuskriptet skulle afleveres på dansk. Mm. Okay. Tak så jättemycket. Du får boken också. Tusen tack. Tack. Intensiv eftermiddag.
och ni har lyssnat mycket och just man blir alltid som moderator så lyssnar man ju extra noggrant hela tiden och just att lyssna på olika språk. Jag förstod mycket mer än vad jag trodde. Så tack och även på norska. Det var att jag bara jag fattar, det är så skönt. Men man blir lite trött i huvudet också av att lyssna så intensivt, eller hur? Ni nickar. Ja, jag förstår det. Så jag ska inte prata. Vill du? Ja, jag kommer inte glömma bort det där, men du kan säga det själv. Nej, jag tänkte bara säga till er att jag har burit hit jättefina vykort. De ligger där utanför, de ligger på en fredshandduk. Och jag är jätteglad om ni tar dem och skickar till era vänner. För där har ni berättelsen om väskan och sen har ni lite om livstycke. Och då hjälper ni oss och vi blir kända överallt så vi kan arbeta för samma mål. Så snälla, ta grejerna så slipper jag bära hem det. Tack. Bra, tack. Konkret och bra. Applåder, ja. Det blir bra applåder. Får vi upp energin här inne också. Det är svårt att sammanfatta en sån här dag. Jag tror att alla har fått många intryck, tankar. Jag tycker att det har varit för min del en väldigt bra balans både med vad som görs konkret politiskt, också historier som gör att vi förstår oss som människor som nu samlever i den här världen. Och också konkreta projekt kring vad som görs. Jag har utifrån min bakgrund jobbat, eller lekt, jag brukar säga leka. Nu, inte för att det inte är allvarligt, utan jobba låter så himla jobbigt. Det var faktiskt min son som sa det till mig. Men mamma, varför jobbar alla vuxna? Det låter så jobbigt. Det är mycket bättre om... Och då skulle jag säga så här, nej, men vi vuxna, vi jobbar inte, vi leker. Vi försöker hitta det vi gillar mest att leka med. Och det är det vi gör på dagarna. Så jobba är som att leka. Han bara, okej. Fast ni ser så allvarliga ut så det verkar inte vara så himla mycket lek kring det. Men just för mig och framförallt just leken kring framförallt när man försöker skapa en bättre värld är otroligt viktigt. Och att just våga göra saker, att omsätta värden och tankar i praktisk handling och inte ibland just bli lite låst eller tänka på allting som är jobbigt och inte agera. Och inom leken så finns det också utrymme för att ibland göra misstag att göra. Men man testar sig fram i det. Och det tycker jag har varit är viktigt att få med sig också när vi lyssnar på de här olika exemplen. Och även för det när man tänker kring de här frågorna. Att det finns mycket man gör. Ibland är det vissa som är lite rädda att göra fel och inte göra någonting. Istället för att sätta igång och göra och faktiskt vara med och skapa förändring tillsammans med andra. Just att försöka samskapa och ha mer dialog kommer det finnas mer utrymme för imorgon. Vilket jag är jätteglad för. För jag vet hur det är när man sitter i de här konferenserna. Man bara vill prata och göra saker med varandra. Vi kommer, som ni har sett i programmet, så kommer vi samlas här först och få titta på en film. Och också höra om filmen. Och sen så kommer ni ha möjlighet att jobba mer interaktivt. Innan vi på eftermiddagen också kommer få... andra inspirerande exempel, en paneldiskussion och också få väldigt inspirerande avslutning för dagen. Så det är lite kring morgondagen. Och nu har vi lite kvar här idag. Vi är ju på ett fantastiskt museum som jag faktiskt är nyfiken på. För att jag tänker att större del av museet inte ser ut som det här rummet. Och många av oss är nyfikna på det här museet. Så jag ska strax... lämna över ordet till överdirektören, alltså värsta titeln. Tänk att ha så här, överdirektör. Det är så coolt tycker jag. Men innan jag lämnar över ordet till överdirektören så lite praktiskt kring middagen. Det kommer vara en middag ikväll och det går bussar. Middagen börjar klockan 19 och det går bussar 18.30 från... Jag kollar här med... för jag har ibland så att jag inte säger fel. Men det går bussar 18.30 från Scandic Park. Och det går att ta sig dit kommunalt. Men annars så går bussarna där utanför. Så jag hoppas att många kommer på middagen.